Nej, jeg ryger sgu. Bare stram op. Det at styrte på egen sikring, det er jo også en beslutning, man ligesom tager, inden man går i gang med en rute. Hvis man ved, at den ligger på grænsen af det, man kan, jamen så har man også, eller har jeg i hvert fald besluttet mig for, at der kan være eller taget stilling til, at der er en mulighed for, at jeg kan falde nu. Og den tager jeg så med i betragtning, når jeg starter på ruten. Men det er ikke det, der skal fylde, når jeg klatrer. Det skal være oplevelsen af at klatre ruten. Og det andet, jamen det er jo bare forhåbentlig noget, der ikke sker, fordi jeg gerne vil lave ruten, men altså den er taget med i betragtning, at det godt kan ske. Jamen, selvfølgelig er der en risiko ved, at man kan falde ned, men det er der jo også ved alle andre. Også når man sportsklatrer. Jeg tror bare ikke, at folk er så bevidste om det. Jeg tror, ulykken med Christian Illum har gjort meget ved folks opfattelse af traditionel klatring. Men jeg vil mene, at hvis man klatrer med omtanke, så er det ikke farligere end sportsklatring. Selvfølgelig kan man bevæge sig op på en rute, der er dårligt sikret. Men det har man jo så selv valgt inden. Så har man jo ligesom forhåbentlig afklaret med det, inden man går i gang med den rute. Og så er det selvfølgelig så er det da farligt. Altså, risklatring er sjovt, fordi det er sådan lidt et håndværk. Det er noget, man ligesom skal finde ud af at lære. Det er ikke så styrkebetonet. Det kan godt være meget udholdenhedsbetonet, men det er sjældent, at det er styrke, der ligesom stopper en. Det er mere, fordi jeg ikke har teknikken til det. Altså. Det er nok også derfor, der ikke er så mange danskere, som klatrer ris, fordi vi har jo ikke rigtig nogen ris. Vi kan ikke rigtig øve den nogen steder. Og så er det jo svært at være god til det, ikke? Man gør det. På den boldede rute, der synes jeg mere, det handler om hele tiden at finde bevægelser og læse bevægelser. Hvorimod på de traditionelt sikrede ruter, der har man også den dimension med, at man skal læse klippen eller ruten på den måde. Man skal huske at se kileplaceringerne, samtidig med, at man ser bevægelsen. Det vil sige, at man måske kigger op af klippen, og så ser man håndplaceringer, men man skal også i den vurdering tage med, hvor ens hænder skal være, når man skal sætte den næste sikring, så man står i en afslappet position, og man ikke kommer til at sætte noget der, hvor man skal have sine hænder. God rute er helst en lang rute, men med gode sikringsmuligheder, så føler jeg mig mest sikker specielt i bunden skal der være sikringer, der holder mig fri fra jorden de første 10 meter. Derefter gør det ikke noget, der er længere mellem dem, men der må stadig godt være gode placeringer. Jeg bryder mig faktisk ikke om at klatre ruter, der er løse eller dårligt sikret. Det hænder jo, man kommer ud for, at der ikke er så gode sikringer, men så må man så tage den derfra. Det er ikke noget, jeg opsøger. Men en lang rute, der er varieret både med risklatring, men der må også godt være nogle passager med lidt faceklatring, lidt crimper, gerne et lille overhæng, der skal forceres, og sådan lidt klatring, hvor man skal sådan tage sig lidt sammen, hvor man skal gå lidt på, altså. Jeg ser den traditionelle klatring i Danmark, den forbinder jeg med en masse ældre klatrere inden for Dansk Bjergklub og en masse instruktører, som klatrer traditionel klatring, fordi det er en del af det at være i bjergene. Men jeg kender ikke så mange, som klatrer traditionel klatring altså sådan som jeg oplever det, for klatringens skyld, altså for at prøve at presse sig selv lidt, eller jeg ser traditionel klatring nærmest som lidt forfalden i Danmark. Der er ikke så mange derude, der klatrer traditionel klatring. Det kan være svært at finde marker, der vil med herop og klatre, og også er villige til at prøve at gå på grænsen til, hvad de formår på traditionelle ruter. Der er mange, der klatrer sådan meget med overskud på egne sikringer, fordi man åbenbart ikke
i gåsøjne må falde på dem. Og det synes jeg er sørgeligt, fordi det kan sagtens lade sig gøre at finde velsikrede ruter, hvor man kan presse sig selv lidt. Selvfølgelig er det også nydelsen ved at klatre de traditionelle ruter, der tiltaler med, og det behøver ikke at være svært, men det er jo unægteligt sjovere, hvis man, for mig, hvis jeg også føler mig, at jeg har gjort en stor indsats for at komme op ad ruten. Ja, jeg var jo selv skuffet, fordi jeg røg af nede i ridset, inden det egentlig virkelig blev svært, men det var fordi, jeg bedømte forkert. Jeg fik simpelthen mine hænder forkert i ridset, og så fik jeg flyttet fødderne op, og jeg kunne simpelthen ikke nedklatre det, så jeg prøvede bare at gå videre for at ændre min håndstilling og få et greb, så jeg kunne få en bedre balance, men det lykkedes ikke, så jeg røg af. Jeg tror, det var 15 meter op, eller sådan noget, 20 meter op. Og så mistede jeg lidt motivationen for at lave den, eller for at fortsætte, men jeg gjorde det alligevel. Og fortsatte op over de svære passager der. Den svære vægtklatringspassage inden anden hylde. Og så faldt jeg så igen på en dynamisk bevægelse. Men det var en fed oplevelse. Jeg skal klart prøve den igen. Det er helt sikkert. Jeg glæder mig til at vende tilbage.